Paw Patrol, parat til aktion, Ryder, klar! Borgmester Humdinger har taget Katys kørende kæledyrssalon. nej! Vi bliver nødt til at skaffe den tilbage, så til den her mission har jeg brug for Chase Chase er på sagen. og Rocky. Grøn mand, go! Okay, Paw Patrol, vi giver den gas! Hold fast, mine kære killinger! Hvad nu? Katys kørende kæledyrssalon. Jeg må stoppe de vemmelige vovser. Killinger! Borgmesterens killinger flyver væk. Og det bliver snart værre. Se lige kæledyrsalonen. Alle boblerne sætter sig fast under den. Rocky, du redder killingerne. Så popper vi! Jeg må finde ned-knappen. Grib ham, Chase. Ruff! Net! Nej! Borgmester Humdinger, er du okay? Jeg er smurt helt ind i mudder, og mine killinger flyver væk i sæbebobler. Men hvad? Mine killinger! De er uskatte. Se så. Jeg er klar til at komme i gang igen. Wow! Det lader til, at alle gerne vil have et bad. Ryder, tak fordi I fik min kæledyrssalon tilbage. Det var så lidt, Katie. Hvis en borgmester er ude på bobbelballade, så bare gø for hjælp. Du kan se hele afsnit af Paw Patrol på Nickelodeon.